Hej med jer. I den her opgave, der skal I lave noget om en historie i Minecraft, hvor I både skal bruge plus og minus, og I skal tælle ved hjælp af nogle bønner. Jeg har skrevet en historie om nogle dyr i Minecraft, og nu skal I hjælpe de dyr med at holde styr på, hvor mange de har. Og nu skal I bare se. Det handler om hesten og grisen og fåret. Og de vil gerne på en rejse sammen ud i Minecraft, og de ville gerne ned i en mine. Men for at kunne komme ned i minen, så havde de brug for, at de skulle have 10 gulerødder med hver. Så derfor besluttede de sig for, at de ville tage på en rejse ud i Minecraft. Og på den rejse, der ville de både få nogle gulerødder, og nogle gange så ville de skulle aflevere nogle gulerødder. Så for at kunne følge med i, hvad de har, så bruger vi bønnerne til at tælle med. Så i den her historie, der skal I lære, hvordan man kan bruge bønner til at tælle med. Så når man nu så for eksempel i historien får at vide, at grisen for eksempel får 3 gulerødder, så kan man lægge 3 gulerødder eller 3 bønner op til den. Og hvis man så senere får at vide, at grisen må aflevere 1 gulerod, så kan man tage en bønne væk, fordi nu har man jo styr på, hvor mange gulerødder den har, for man kan bare tælle de bønner, der ligger tilbage på den sted. Og når man er helt færdig, og historien er helt færdig, så skal man skrive, hvor mange der er ved hver. Det er jo sådan, at de skulle bruge 10 gulerødder hver, for at have nok mad nede i minen. Ellers så dør de jo af sult, og den går ikke. Og nu må jeg hellere starte historien. Dyrene, de mødes jo, og de går glade derud af, og det første de møder, det er jo en landsby. Og i den landsby, der ventede de til det blev nat. Og så sneg de sig ind i en have, og der tog de, nu skal I bare høre, 5 gulerødder hver. Nu kan du lægge 5 bønner op til hver dyr. Prøv at gøre det en gang. Hvis det er, at du ikke er helt færdig lige nu, så kan du altid lige sætte den på pause, og så prøve at starte den en gang til, så du lige kan nå at følge med. Men desværre så blev de opdaget af nogle af landsbyboerne, som kom efter dem, og da de løb væk, så tabte fåret 1 gulerod. Så gik de videre hele natten, og de mødte heldigvis ikke nogen monstre, og det var et held, for de spillede survival. Så da det blev morgen, så kom de til en stor græsmark, og på den der fandt de også nogle gulerødder. Hesten fandt 7, og grisen fandt 4, og fåret fandt 8 gulerødder. Og så gik de videre. Nu kom de til et stort hav, som de ikke kunne komme over. Men derovre, der stod en Enderman, som var venlig nok, og han ville gerne sejle dem over. Men han skulle have 3 gulerødder fra hver dyr til det. Og det måtte de så aflevere til ham. Da de var kommet over havet, så kiggede de på deres gulerødder for at se, om de havde mange nok. Og nu skal du se på antallet af bønner for at se, har de gulerødder nok til at kunne klare deres tur ned i minen. Skriv det tal, der er kommet ved hvert dyr, og så prøv at aflevere det til Camilla eller Michael. Det var det.